svaret til dig, der altid synes, du bliver for fin, når du tager kjole på. Ligegyldigt hvor stor du er, så er en buksedragt svaret. For det første her om sommeren, så længe du har noget, der skærer dig lige over her med ganske tynde stropper, så viser jeg hele det stykke på linje, jeg synes, der er allersmukt. Det næst vigtigste er, at selvom når du ser den på bolden, når den hænger med en elastik, og du bliver bange, så skal du lade være med at blive bange. Line har talje, så derfor har jeg valgt at bruge elastikken til at faktisk at sidde og pose lidt heroppe. Hvis du ikke havde så meget talje, men du stadigvæk gerne vil have buksedragt lukket, så kan du bare trække den ned. Så får den det her lidt længere skridt, og du bliver mere lige på maven. Så det er en fantastisk måde at være dressed up på. Og nu skal jeg vise dig, hvordan man dresser den over i sko. Og se, en buksedragt er jo altså også en god måde at vise sine tusser frem på. Og tusser er jo altså også en god måde at gå til fest på. Apropos fest, skal du bare se. Nu har jeg jo givet Line helt flade leopard slingbags på. Slingbag, det er, når der er en lille strop her bagpå. Det gør for det første, at vi sidder bedre end et par almindelige ballerinaer. Men det er også med til hele det her sådan lidt 60'er-inspirerede spidssnude. Det ser super cool ud. Men skal man nu ikke have flade sko på? Skal man til fest? Så kan jeg varmt anbefale den her lille selskabssandal. Også for ellers selvfølgelig. Og den her lille rand er rigtig, rigtig fin. Nu har hun lange bukser på. Men en god ting, du skal vide, det er, når du kan fornemme, at remmen sidder langt nede på selve armen, altså faktisk ligger nede på foden, så ved du, det er en god. Så de her vil også klæde lige rigtig, rigtig godt til buksedragten, og så må du klare til festen.